Danmark er et fantastisk land med over 7.000 km kyststrækning, nationalparker, masser af landbrug og et hav af hyggelige byer. Og selvom vi er et lille land, kan man altså stadigvæk opleve nye sider og afkroge af vores kongerige, blot ved at hoppe ind i bilen og køre ganske få kilometer. I de kommende programmer har jeg inviteret min gode ven Bubber med rundt i Danmark. Vi skal besøge hyggelige hoteller, opleve museer og seværdigheder, spise god dansk mad og i det hele taget bare hygge os og få en på opleveren. I det her program går turen til Næstved på Sydsjælland, og så skal vi videre til Danmarks ældste by, Ribe. Velkommen til Vild med Danmark. Godmorgen. Godmorgen, Willem. Godmorgen, Willem. Godmorgen. Sikken flot morgen. Ja, det er fantastisk. Det går rigtig, rigtig godt. Bortset fra, at jeg synes, det er pakket der. Ja. Altså, for det første synes jeg, at den er meget let. Ja. Og for det andet, så tænker jeg, hvor udstyret, hvor grad. Jamen, vi skal jo ikke så meget den her gang på den måde. Altså, vi skal ikke ud på de store have eller på de store landeveje. Så det er jo sådan lidt læne sig tilbage og nyd. Det tænker jeg. Vi skal så ikke knokle. Nej, jamen, det er der andre, der gør sejles, for os. Der skal ikke cykles. Vi skal bare hygge os. Jamen, jamen lad os prøve. Jeg er så klar. Ja, jeg er også klar. Jeg er så klar. Og nu bliver det jo federe og federe, fordi nu går vi jo ind. Altså, det bliver jo sommer om lidt, og længere lyst og tidligere lyst. Og det gør det jo. Jamen, vi skal simpelthen nyde. Ja, ja. Og i dag, der går turen til Næstved. Så det er første stop, synes jeg, eller? Første stop. Og så skal vi ellers derudad. Okay, jeg glæder mig. Så, og du har styr på planlægningen, og jeg er bare med. Nogenlunde. Ja, jeg er klar. Det er godt. Så er vi atter på vej ud i det blå. Første stop på turen er Næstved, men inden vi kører sydover, skal vi lige forbi Kenneth fra Danske Hoteller. Hej Kenneth. Hej Thomas. Halløj så. Hyggeligt at møde dig. Tak for det. Godt at se dig, Kenneth. Hej Bure. Hej. Altså, velkommen til Danske Hoteller. Jamen tak. Tusind tak. Og du har vist nok efter sigende, har jeg hørt en fugl synge om, lavet en lille rute, som vi skal ud på. Ja, I skal jo ud og besøge Danske Hoteller, skønne hoteller og beliggenheder. Vi ligger jo i nogle områder af Danmark, som er så skønt, så skønt, så skønt. Og det har rigtig mange danskere fundet ud af, og at nu kan man opleve Danmark på behagelig vis og være i sikkerhed og det hele. Og det tænker jeg jo, det skal I også prøve. Ej, det bliver fantastisk. Så har du taget og fundet det ypperste af det ypperste, du kan. Jeg vil sige, I får i hvert fald en fantastisk oplevelse, og vi har nogle medarbejdere ude på hotellerne og ledere, som glæder sig til at tage imod jer. Ja. Hvor dejligt. Så vi får den oplevelse, hvis man var gæst hos dig og på dine hoteller, så ville det være sådan, vi blev. Så vil I blive behandlet på lige fod med alle mulige andre, og det betyder faktisk, at vi behandler alle rigtig godt. Altså, jeg vil sige, allerede nu, dejlig opgave. Ja, jeg glæder mig også. Dejlig opgave. Jeg håber, I er frisk på. Hvor mange hoteller har I? Ja, vi har 24 hoteller beliggende i provinsbyerne rundt omkring i Danmark. Okay. Vi er på Sjælland, vi er på Fyn, og så er vi i Jylland, lige fra nord til Sønderjylland. Så vi kan tilbyde en vifte, simpelthen en palette af oplevelser og beliggenheder ikke mindst, og også omkringliggende, kan man sige, oplevelser, som de her områder, de byder på. Ha' nogen rigtig god tur. Tak. Og det var dejligt at møde jer. Tak for det. Og jeg glæder mig til at høre om det, når I er færdige på jeres rundtur. Det er godt. Aftale. Godt. Vi hilser i Næstved. Fedt, mand. Det er godt, Kim. Tak. Hej. Efter en god times kørsel fra København, er vi nu ankommet til Næstved. Næstved er en gammel dansk købstad på Sydsjælland, nær Susåens udløb. Byen har knap 44.000 indbyggere og er Sjællands femte største by. Og er man til Morten Korch-film, så vil man elske den charmerende dialekt i Næstved og omegn. Men inden vi tjekker ind på Hotel Vinhuset i Næstved, skal vi lige et smut forbi det danske Piemonte og besøge Vesterhave Vingård i Karbæks Minde, lidt uden for Næstved. Hej, Løj. Willem. Goddags. Hej, Jesper. I har lyst til at kigge forbi Vesterhave Vingård. Godt at se dig. Vi kunne da ikke finde på andet, når man nu er på de her kanter. Jeg skulle ikke lave kommerciel vingård. Det er det så udviklet sig til. Det var bare lillemor og jeg, der skulle hygge os med et glas rødvin. Men den rødvin, vi bedst kunne lide, det er den der italienske Amarone-vin, som de laver nede i Valpolicella i Italien. Ikke? Ja. Og når jeg ligesom spurgte mig lidt frem, var der nogen, der gør det sådan, laver sådan noget vin i Danmark, det var der ikke rigtig nogen, der gjorde. De havde ingen hemmeligheder overhovedet. Der var ikke den ting, de ikke fortalte mig om. Både i marken og
Det er jo hele fermenteringen, eller hvad? Plantesystemet. Ja, ja. Så skal jeg vise jer herom nu. Lad os komme ud i marken. Er det marken herude? Ja, fordi vi har lavet noget, som andre ikke har prøvet før i Danmark. Jeg tror nok, vi er den eneste i hele Norden. Bubber, du spurgte mig, hvad fik jeg med hjem fra Italien. Noget af det, jeg blandt andet så dernede, det var, at i vinmarkerne, der havde de højt system, og så har de lavet det her, som man kalder for pergola. Ja. Ja. Og det er et system, hvor bladene kommer op i solen hele dagen. Ah. Og som du også sagde før, Willum, at bladene er jo det vigtigste. Solen skinner, ja. Ja. Og så danser der via fotosyntese sukker, som sendes over til druerne. Præcis. Og jo flere blade, du kan få op i solen i løbet af dagen, jo mere smag får du dermed også i vinen. Og så hjælper du dem lige med at holde sig, altså planten ja. Der med den her, du har bygget. Plus, at det faktisk også er nemmere, fordi skuden ligger bare heroppe i solen. Ja. Og så behøver du ikke grønne der at binde hele dagen. Nej. De ligger bare og hviler sig deroppe og ligger op i solen, hvor det skal være. Er vi klar til en lille smagsprøve på vingården? Ja da. Nu har jeg jo fortalt så meget ude i marken. Hvad vil du servere først? Jeg foreslår vores rosévin. Ja. Den laver du lidt som er lavet som boblevin. Det er faktisk en mousserende vin. Værsgo. Skål. Hyggeligt, at I kunne kigge forbi. Tak fordi I måtte. Det må man da gerne. Nå, du holder også sådan der. Du skal bare gøre det med måde. Altså ikke noget med et stort brag. Jeg troede lidt, det var sådan noget bajerkultur. Ja. Det, du så skal gøre, det er lige give den sådan en lille snurretur her. Så får du mere ild til vinen, så får du mere smag frem. Og også et duft, fordi du smager også gennem næsen. Jamen, der er virkelig duft her. Ja. Så det kan du godt. Den er heavy i duften. Ja. Altså, du kan smage, at det er druer, det er lavet af. Allerede nu kan jeg dufte også, den er frisk. Ja. Det er en virkelig, virkelig frisk duft, det her. Det er dejligt. Ildet. Ja, jeg synes, det smager godt. Den har både syre, frugt, men den har bestemt også noget sødme, som jeg også godt kan lide. Det, som den blanding her giver, Rondo og Brolevo, det er som regel jordbær og hindbær. Og så, drenge, når nu I går og hygger jer og nyder et glas vin på vingården og smager på det, så tænk lige på, at det er lavet økologisk. Ja. Det er uden brug af pesticider eller nogen ting. Her ja. hvad dufter I? Har I en fornemmelse af, hvad I dufter? Mm. Hvad dufter I først? Jamen det er jo selvfølgelig, jeg vil sige rødvin, men altså det er jo også, det kan jeg ikke bare sige. Nej, men det som du vil lægge mærke til, det er de fleste gæster siger, der er her, der er power. Der er frugt i, ikke? Ja. Prøv at dufte frugten, masser af frugt. Det er tør. Den er tør, men det er de fleste danskere kan godt lide tørre vine. Ja, ja. De vil have tør, de vil ikke have søde vine, fordi når du får sødme i, så mister du muligheden for rigtig at smage vinen. Ikke? Tak for tusind besøget. Tak for besøget. Det var hyggeligt at se jer. I er velkommen til at komme med en anden gang. Og næste gang I kommer, så har vi jo nogle nye friske vine klar til jer, som I kan smage på. Og en shelter, man kan overnatte. Og en shelter, I kan overnatte. Det er også meget god. Eller gæstehus. Vi har faktisk et gæstehus, hvor der kan overnatte 10-20 mand i. På en gang en storfamilie, eller vennekreds, eller firma. Så kan de kombinere det med lidt vinsmagning. Tak, Jesper. Tak lige måde. Tak. God tur til Holmegård. Tak. Tak for vinsmagningen, og tak til Jesper fra Vesterhave Vingård. Men hvad er en god vin uden et godt glas? Og hvordan laver man i det hele taget glas? Det har vi tænkt os at finde ud af, for næste stop er Holmegård Værk. Så er vi kommet til Holmegård Værk. Ja, for værket ligger der, og restauranten ligger der, og du styrer direkte ind mod restauranten. Jamen, det er, fordi jeg er så sulten. Jamen, det er jeg også. Og jeg kunne også godt drikke lige få en sodavand. Ja. Prøv at se det her. Ej, tusind tak. Tak skal du have. Flot restaurant, det her. Ej, det her, så er glaspusterens favorit. Nej. Det er det garanteret. Hjemmerøllet mayo, håndpillede rejer og hjemmebagt rugbrød. Og en smørstik rødspidsfilet. Lyder med Holmegård. Mange husker Holmegård for glasproduktion. Alt fra klassiske ølflasker til designikoner. Holmegård Værk er stedet for landets dygtigste design- og kunsthåndværkere. Og nu skal vi mødes med Bjørn, som har mange års erfaring som glaspuster. Så står vi her på Holmegård Værk, og velkommen til. Tusind tak. Det er dejligt at se jer. Tak. I lige måde. I skal lige møde personalet her ved Per Sonny, en original Holmegård glaspuster. Hej. Sådan der. Hej. Godt at se dig. Og Amel, der står herovre til højre. Hej.
Det, der skal ske herinde nu, det er, at I skal prøve at blæse et drikkeglas. Herinde, der ligger der 200 kilo med flydende glas. Nu tager jeg lidt af det ud her. Altså, lidt af det flydende? Lidt af det flydende. Som bliver glas? Som er glas nu. Men det er flydende. Ja. Ej, kan I se det? Så det er jo ikke flydende. Det har jo den der tyggegummi... Ja, hvad er det? Sirupsagtige konsistens. Ja. Præcis. Men hvis jeg for eksempel ikke bliver ved med at dreje på jernet her, så falder det bare ned på gulvet. Det er så fascinerende. Hvad skal vi forsøge at lave? Det er jo så det, der er så spændende ved det her, fordi at du har ingen, på ingen måde nogen erfaring inden for det her. Så det færdige produkt er jo det, der sker. Okay. det er jo meget syret, at man går ned ad en vej, og vi ved ikke helt, hvor vi ender. Nej. Det er noget med at puste. Det er jo en vase eller et glas, ikke? Vi starter med at tage noget glas, og så ser vi, hvad der sker. Fine glas er stadigvæk brandvarme. Derfor står de nu i et skab, som køler glasene langsomt ned, så der går altså lige et par dage, før vi kan tage glasene i brug. Velkommen indenfor i vores undervisnings- og turistlokale. Tak. Så I kommer lidt på skolebænken. Vi er bænket. Ja. vi er ikke bare på en skolebænk, vi er på en skolebænk med verdens flotteste baggrund. Det må man sige. Prøv lige at kigge en gang. Hvad er det? Det er simpelthen Holmegårds store samling af alt det glas, der nogensinde er blevet lavet her. De startede jo med at puske glas tilbage i 1825. Så har de gjort det næsten 200 år, og hver eneste gang, der er blevet fundet på et nyt design, så gemmer man en, og så kommer det i samlingen. Så derudover er der 42.000 forskellige glas. Og du sagde 42.000? 42.000, ja. Ikke nemlig 42.100? Nej, der var 40.000, da vi begyndte, så har de puttet flere og flere op, så vi regner med, at den er 42 nu. Og der er et stykke af hver piece, der er blevet lavet her. Ja, altså med mindre de har lavet en hemmelighed, vi ikke ved noget om, ja, det er så skulle det gerne være der. Og hvorfor gemmer man altså det første stykke? Jamen, man gemmer en af hver, fordi tit skal du tage et design op igen, eller også skal du kunne bevise, at det rent faktisk er dit, hvis der er nogen, der begynder at kopiere det også. Sådan. Og så er det også, hvis rigtig mange af dem, der kan du godt se, at der er nogen, det egentlig ser ud som om, at der er 3-4 stykker af, der er ens. Men så er det, fordi de har en blomsterslibningsdekoration, altså en sandblæsning eller en gravering, der gør, at de er forskellige. Så det, I skal nu, det er jo også at præge et glas, og så bliver det jo helt sit eget. Det gør det jo. Så de to glas, I laver, bliver jo ikke ens. Så det hvis de nu skulle i reolen, så skulle de begge to derop, fordi så er de forskellige, selvom udgangspunktet... Men hvis vi laver nogle flotte glas, kan du så love os, at det kommer, det kommer ud i reolen? Det tror jeg lige, vores konservator skal kigge på. Det går kun, hvis det er produktionen. Jo, det tror jeg. Hos Christine i Design- og Sandblæsningsværkstedet kan man som besøgende få lov til at kreere sin helt egen glasudsmykning. Og med et stort udvalg af forskellige temaer, er det bare at komme i gang. Så er vi klar til at sandblæse. Det foregår ved en stor maskine, hvor man iført store handsker sandblæser glasset. Det gør, at glasset får et mat look på de steder, der ikke er dækket til. Så om lidt skal det blive spændende at se vores fine små kunstværker. Tak for det. Hvad synes du, Christine? Det er jo dig, der er vores lærer, så det er jo dit ansvar. Altså, jeg synes, I er dygtige. Jeg synes, det er flotte designs, og jeg synes, I var gode til sandblæs. Så altså, I kan da godt blive ansat i vores turistværksted. Fedt, mand. Jeg vil være det, siger du til alle dine elever. Men skidt nu med det. Jeg synes, det er rigtig, rigtig fedt. Og det, der er det fede ved det, det er jo bare, at det er jo rimelig enkelt. Og det alligevel er så holdbart. Fordi man tænker jo, hvis man laver sådan noget så enkelt, og lige sidder med noget klister og noget dit og dat, så er det færdigt efter 3 vasker og sådan noget. Det er jo forever. Det er forever. Det er slebet ind i glasset. Man kan vaske det alt det, man vil. Det går aldrig væk. Nej. Og så kan man virkelig lave til sit eget. Christine, tusind tak, fordi du måtte komme på besøg. Det har været en fornøjelse. Selv tak. Det er så hyggeligt. Så hyggeligt. Ja. Tak, og produktivt. Så er det bare hjem og bruge det. Her der har vi jo altså næsten 200 års glashistorie her fra Holmegård.
Og det slog mig faktisk, at der er altså rigtig mange af de der ting, vi kender. Jamen, altså det man kan sige, det er jo bare, der er jo alt lige fra, det var en alarm, der faktisk gik der. Det var faktisk der. En alarm, der gik der. Ja, sorry. Ja. Men det er rigtigt. Men lige fra altså den almindelige flaske, altså dødssyg flaske i produktion, som absolut ikke er dødssyg, men som også er et kunst. Når vi nu har været, så ved vi jo, hvad skal der tage til for at fremkalde lige præcis den grønne? Den der, ja, og den der gad man ikke at puste. Og kan du huske den der Faxe? Den lille buttet. Ja. Klassiker. Men lamperne kender vi jo også. Og så der er så mange af de skåle, de der vaser for eksempel, i glas, de høje tynde, dem har jeg to af derhjemme. Altså, juleflaskerne, det er, når man får snaps til jul. Den kender vi! Coca-Cola-flasken. Jamen altså, det er jo helt vildt. Så det er jo simpelthen 200 års dansk glashistorie, som desværre ender i 2008. Og der er alt lige fra den almene lille flaske til det største store kunstværk. Fuldstændig. Ret vildt. 200 års glashistorie, som slutter her. Det gør vores besøg også. Vores besøg slutter også. Ja. Men dagen er ikke slut. Hej. For jeg er også gået hen og blevet sådan lidt småsulten. Nu skal vi på hotel. Ja, skal vi ikke det? Hotel Vinhuset ligger centralt placeret i Næstved, lige over for Sankt Peders Kirke. Og siden 1778 har man drevet gæstgiveri i bygningen. Det nuværende hotel er opført i sidste halvdel af 1800-tallet. Hotellet, som blev renoveret i 2006, har 56 hyggelige værelser, loungeområde med bar, og i kælderen, der kan spores helt tilbage til middelalderen, findes en restaurant, kaldet Vinhuskælderen. Vi sidder i et gammelt hotel, Nordhotel Vinhuset, fra 1778. Altså 245 år. Ja, jeg tror, jeg var lige ved at sige 250, men det må være 245, ikke? 245 år gammelt hotel. Ja. Hvor var det lækkert? Hvad skal vi have? Det fortæller vores kære køkkenchef. Tak. I får lidt varmerøget kulmål, så har vi en del emulsion, som er en mayonnaise. Vi har lidt syltet rødløg, vi har en prinsessemælk, lidt karse og lidt dip. Så, du kan komme med. Lækker. Skål for kulmulen. Hvordan er vinen? Det smager dejligt. Så har vi ribeye igen. Ja. Og sådan der. Oh. Det ser godt ud. Ja, men lige for ribeye, med, så har vi lidt æblesbagte rødbeder. Så har vi har lidt blancheret gulerod, vi har en svampepuré. Så har vi blancheret gulerod, og vi har lidt ærteskud. Hjemmelavet bærnæs og lidt fritter. Så velbekomme. Tusind tak. Tak skal du have. Tak. Ej, hvad dog så det godt. Ej, hvor lækkert. Det er også hjemmelavet. Det er også hjemmelavet. Er det hjemmelavet? Ja. Hvad er dejligt? Det er en mazarin, ikke? Jo. Virkelig lækkert. Det kan jeg faktisk godt kunne lave. Er det svært, man at lave mazarin? Åh, det smager også godt. Det er fejligt at lave mad. Så er det på båden, og så ses vi... Ja. Det gør vi. På vej til Ribe. Ja, det gør vi jo. Det er stedet i morgen. Med masser af strøm på bilen sætter vi nu kurs mod Ribe. Byen ligger i Sydvestjylland, og med over 1300 år på banen er det Danmarks ældste by. Byen var en vigtig handelsplads under vikingetiden, og i middelalderen var Ribe blandt landets allerstørste byer. Her skal vi bo på Hotel Dagmar, men først skal vi lige have en på opleveren i Danmarks ældste by og omegn. Hej. Hej med jer. Halløjsa. Dag og velkommen hej. Til. Hej. Tak. Hej, hej. Tusind tak. Tak, fordi I måtte komme. Jamen selvfølgelig. Ja. Det er dejligt, at I har lyst til at komme tur til Ribe. Jamen det har vi, ja. Fordi det her er så smukt. Det kan man ikke tage fra. Altså, hvis man er glad for gamle bygninger, det er vi, så er det jo Ribe, man skal til. Og charme. En ting langt de fleste ripenser har til fælles, der er, at de er meget stolte ripenser. Også af byen. Ripenser. Ripenser. Ripenser, det er det, det hedder. Er du ripenser? Ja, det er jeg faktisk ikke. Jeg er fredericianer oprindeligt. Nå, okay. Ja, men det er lige den anden kyst af Jylland. Men jeg blev taget godt imod. Utrolig godt imod. Jeg har tilgiftet mig lidt slægtsforhold herovre. Så hvad kan du bedst lide? Er din mand ripenser? Han er fra Esbjerg, men faktisk tip et eller andet oldefar er Hans Tavsen, som står en statue heroppe ved kirken. Ja, så jeg har sørget for at få mig godt ind herovre. Hedder I så Tavsen?
Nej, det gør vi faktisk ikke. Nå, jeg hedder okay. Jelleby i stedet. Så det er blevet ændret lidt undervejs. Hvad vil du sige, det tager at blive repenser? Snakker vi 5 år, 10 år, en generation? Jeg vil sige, hvis du gør det godt, så kan du måske blive taget til noget efter et årti. Men hvad er det, du skal vise os? Jamen, jeg skal jo vise jer Hex Museum of Witch Hunt. Jamen, jeg tror, vi skulle på Jakob A. Riis. Nej, det skal I med Mikkel. Så der er, hvad kan man sige, 2 museer i et? Der er 2 museer her, ja. Så starter vi med Hex. Ja. Var Ribe så et af de steder, hvor der var flest hekse, eller hvad? Hvor? Det var et af hotspotsene. Tror du, nogen af dem blev brændt, bare fordi de ikke ville gå i kirke og troede på Gud? Nej. Okay, der er sgu mere til. Der er sgu mere til. Er det her? Det er her, vi skal ind. Nu starter kirkemusik her. Ja. Er det en døbefont? Og det er en døbefont. Og på en baby ned i? Ja, det kan vi godt kalde hende. Jamen det her, det er noget af det ledeste, vi kan komme på. Det er et koncept, der hed voksbørn, hvor folk lavede altså, en dukke i nogens lignelse. Så skulle de bære den på deres person i x antal uger, for ligesom sådan en rituel graviditet. Og så skulle de føde voksbarnen, sådan, så skulle der være nogen, der hjalp med, at det blev født ud under skørterne. Altså igen, bare rituelt, nu leger vi. Og så skulle man allerhelst have en præst til at døbe det, for at give det magt igen, for at trække noget af magten for kirken over i det. Og så man født et barn, og så, der er virkelig en anden. Ja, som skulle ligne mig, dig, hvem det nu er der nogen. Og så kunne de gøre ondt ved den dukke for at gøre dem fortræd. Det er jo en ordentlig handling og en lang rituel skik. Altså hele vejen at gå igennem alt det for os. Vi har ondt. Og hvad vil man opnå med det? Altså, gør nogen fortræd. Det er det, jeg mener. Ja. Altså, det er jo ren og skær. Det er jo kun med det formål. Det er ondt. Hold nu op. Så får man lige et kranie i hovedet her, ikke? Det gør man. Og sorte bøger og lænker. Jamen, nu kan jeg godt se, nu er vi inde der, hvor at det er lærdommen. Det er de høje herres tanker. Det er væk fra fejekusten og den folkelige magi. Nu er vi op i demonologien, teologien, alle de højt svævende intellektuelle tanker om, hvad magi er. For der er forskel. For de helt almindelige folk, der troede på de her ting, og der også måske havde en lidt mere pragmatisk flydende grænse mellem, hvornår noget var forbudt og ikke var, hvornår noget var okay og ikke var. De her folk, de her herrer, der sad her, de her herrer, de syntes, det hele var forbudt. Men det var fordi, altså, de følte sig truet af magien. Hvis magien fik for stærke kræfter, så... De troede jo på, at de sidste dage var nær. Altså, dommedag lige om lidt, apokalypsen, det endelige slag mellem Gud og djævlen. Og flest mulige mennesker skal jo leve korrekt, så Gud vinder. Og djævlen er hele tiden ude. Han er hele tiden ude at påvirke. Han sender ud for at væve hekse og gøre dem til sine disciple og få dem til at undergrave det kristne samfund. Og der troede særligt, for eksempel Christian 4., det var deres pligt som den øverste konge, altså husfaderen for det kristne samfund. Han skulle passe på den, og det gør man blandt andet også ved at sørge for, at den slags onde indflydelse, de kommer væk. Og hvis man tror, at alt magi, det kommer fra djævlen, også den gode, så er det sådan lidt et gateway drug til den sorte magi. Det er til, så lige pludselig, så har du både en hjælpedjævel, det vi på engelsk kalder en familiar, eller tager til heksesabbat og kysser djævlen i røven, som var måden, man troede, at de svævede troskab til djævlen på. Hvis jeg skal høre jeres fordomme om, hvor man var værst til at brænde hekse af, hvor var det så i Tyskland. Europa? Tyskland? Ja. Hvad siger du, Thomas? Jeg gider ikke sige Danmark, fordi det... Jamen, jeg kunne godt forestille mig, at det var i Norden. Det var i Norden. Det er alligevel godt gået, fordi jeg startede ud med at tænke, det var jo katolikkerne, det var inkvisitionen. Jeg har altid hørt i sådan Monty Python, nobody expects the Spanish Inquisition. Ja, præcis. Ja. Jeg tænkte, det er klart dem, der er de værste. De var faktisk ikke ret slemme. Prøv at se, de har en mild grad af forfølgelse. Og det er fordi i katolicisme, hvis du synder selv med trolddom, så kan du godt angre nok at komme tilbage ind i folden. Hvor de protestantiske lande her, når vi går op, hvis du synder mod Gud, så er det mellem dig og Gud. Vi straffer dig efter de værtslige regler, og du bliver straffet hårdt. Og så må Gud tilgive dig, hvis det er. Så derfor så har vi blandt andet Skotland deroppe. De havde en ekstrem høj forfølgelsesgrad. Og Danmark, vi lå altså heller ikke. Vi var også ret intense.
Hvor var det dog en dejlig rundvisning? Det er jeg glad for, I synes. På Heksemuseet. I er eksemplariske gæster at have med rundt, jo. I er både interesseret og stiller gode spørgsmål, så det er jo alt, hvad man kan tænke sig, når man sådan skal være guide. Jamen, nu tænker jeg også bare på afskeden, fordi du har sat der mange tanker i hovedet. Altså, for eksempel, det er jo også en tradition, det der ja, med, det der? At man ligesom siger... Så giver vi lige sådan en god forbindelse her. For ligesom her. At sige, du ved, vi er connected, jeg har ikke nogen skyder, jeg vil ikke gøre noget, og farvel, og farvel, ja, lige præcis. Og så kan man sige endnu bedre, ikke? Altså, her. Jamen, det kan Jamen, det er jo også bare sådan noget. Men det er det der, og det er jo noget, der viser nogle gode intentioner. Og det er jo meget af det, der er i mange af vores traditioner. At man giver lidt kærlighed og modtager lidt kærlighed. Ja, lige præcis. Gå med gode energier, alt det der. Og det er det, og jeg tænker, hvis der er nogen, der satte os i spjældet for det, så ville det fandme være tageligt. Ja, fandme være trist, ja. Jamen, de gode energier, det prøver vi på ikke også med. Nu skal vi se dokumentarfotografi. Nu skal I til gengæld, I skal stadigvæk kigge på de fattige, men lidt længere op i tid, og I skal snakke med Mikkel, som skal fortælle jer netop om, kan I huske, hvad det hedder, når man er fra Ribe? Så man repenser? Sådan, Thomas. I skal høre om Ribes mest kendte repenser, og den mest kendte repenser i hele USA også. Så, men ham ved jeg, du ved mere om os. Jeg ved lidt om ham. Du ved lidt om ham, ja. Så hvis I går ud på gaden, så står Mikkel og er klar til jer der. Tak, det gør vi. Jamen, tak selv tak. Ja. Tak. Hej, hej. Og så ønsker jeg dig alt det bedste. Tak skal du have, og lige over. Og god dag, og god weekend. Det var lidt sjovt, hun sagde, at vi skulle gå ud af museet for at mødes med Mikkel, som skal tage os ind på museet. Se, det er rigtigt. Hej. Mikkel står altid. Velkommen. Du må ikke komme ind. Velkommen. Du har ikke billet. I skal nok komme ind igen, okay, og vi skal nøjagtigt samme vej tilbage. Men jeg vil rigtig gerne vise jer det her hus, fordi det spiller en stor rolle. Det er der, I skal ind og se i en udstilling, men det er faktisk også der hele... Fortællingen ligesom startede, fordi det er Jacob A. Riises barndomshjem. Han er ikke født her. Han er født op på katedralskolen, den gamle katedralskole. Han havde en meget streng lærer, far, som var en streng latinlærer. Men de rykkede herned, da Jacob han var sådan en håndfuld år. Og der er mange vilde fortællinger om det her barndomshjem og det, der er foregået derinde. Der har for eksempel boet en familie med 14 børn derinde. Nå, og der var ikke særlig mange af dem, der overlevede. Men en af dem, det var Jacob. Mm. Og hans historie er en Hollywood-film værdig. Altså, det er helt vildt. Jeg glæder mig. Det er godt. Det gør jeg også. Skal vi ikke gå ind i varmen? Jo, meget gerne. Nu går vi ind i barndomshjemmet. Jeg havde bare sådan lyst til at spørge, hvem er Jacob A. Riis? Thomas har ikke fortalt det hele bilen på vej herover. Thomas har fortalt en smule, okay. Og jeg vil så sige, det er jo en fascinerende historie, hvis det både er ham, der opfandt dokumentarbilledet, og hvis der er ham, der opfandt charity. Det er i hvert fald meget, meget tæt på. Altså, vi står foran et af hans rigtig berømte billeder, som har inspireret flere Hollywood-gangsterfilm, Scorsese's Gangster of New York og alle mulige andre instruktører, der har taget udgangspunkt i det. Fordi det han gjorde, det var, at han var jo en emigrant fra Danmark, der tog til USA og opdagede alt det her kaos, der var for alle de her mennesker, der udvandrede til USA. Og han kæmpede og blev journalist og skrev om alle de her dårlige kår. Men pludselig finder han ud af, at det der med, hvis man nu tager et billede, det fortæller mere end 1000 ord. Så han kom herfra og tog hele uddannelsen, kom igennem det hele og blev blåstemplet? Han startede jo på en avis i New York. Han havde ingen baggrund. Han var tømrer. Han nåede lige at være tømrerlærling i Danmark, og han var fuldstændig knust af ulykkelig kærlighed. Så som 21-årig, så tænkte han bare, nu rejser jeg væk fra det hele. Nu tager jeg til USA. Så levede han. Og fordi det var landet med mulighederne, og det var drømmene. Og... Alle europæere, de skulle til USA, fordi der var ikke nogen fremtid i Danmark, eller Irland, eller nogen andre steder. Og han er lige ved at gå fuldstændig hundene, og ved et lykketræf, så får han et job på en avis, og det viser sig, at han er hammergod til at skrive, og han skriver og skriver og skriver, og han begynder at fortælle. Oven i købet på amerikansk, fordi han var jo dansker. Ja, men han havde sin strenge latinlærerfar, som havde tvunget ham til at læse Charles Dickens romaner på originalsproget, så han havde lidt en fordel, også frem for mange af de andre immigranter. Og hvad år er det? Jamen, han tager det over i 69. Mm. Ja. Så det er i de sidste årtier af 1800-tallet. Ja. Og så skriver han, og jo, der er der nogen, der reagerer lidt på det, og de kan godt se, at de skal gøre noget ved New Yorks forplumrede vandforsyning og lidt, men det batter ikke rigtigt, og lige pludselig så læser han en artikel om, at der er nogen, der har opfundet sådan noget blitzpulver. Nogle tyskere, sådan noget, der kan lyse hele rummet op. Og så tænker han, hvis jeg nu tager sådan noget blitzpulver, eller noget, der minder om det, jeg opfinder selv noget, putter på en stegepande eller i en pistolpatron, eller hvad jeg lige kan finde, det skiftede lidt,
Så tager jeg det her med ud i slummen, og så får jeg anskaffet mig et kamera og får nogen til at hjælpe mig. Det var sådan nogle kæmpe kameraer, som I kan se der, så der skulle være tre mennesker om at tage et billede. Det er noget andet. Men allerede der, det er jo ikke bare lige. Nej, det er ikke bare lige. Og folk skulle jo stå musestille i måske et minut. Ja. Og han spurgte jo ikke sådan, jo, nogle af dem her, de ved godt, de skal stå stille, ikke? Men han kunne også godt finde på bare sådan, næsten sparke døren ind til nogle af de her fattige menneskers lejligheder og stille sig op og tage et billede, fordi nu skulle de her rige borgere altså fat, hvad det var, der foregik i halvdelen af byen faktisk. Overfyldt. For 7 cent kan man få en køjeseng, og for 5 cent per nat kan man få en plads på gulvet. Det er jo dig! Ja. Du er simpelthen Jacob A. Ries. Ja. Trods sin far. På filmen. I hvert fald lige de her 22 minutter. Det er sjovt. Han dropper ud og begynder i stedet som arbejdsdreng hos en tømrer. Det er derfor, du ved så meget om Jacob. Vi snakker om en mand, der er helt nede i kulkælderen og ender med at være en super vældig og meget populær statsborger i Amerika rent faktisk. Ja, det er historien om den grimme ælling. Det er det jo. Og ikke nok med det. Tænk, hvor mange mennesker han har betydet noget for. Og prøv lige at høre, hvad er det Roosevelt kalder ham? Han kalder ham den ideelle amerikaner. Simpelthen. Der er det der, vi ender. Mikkel, fornøjelse. Det var en fornøjelse. Tak fordi du måtte komme. Tak for det. Godt museum. Og håber snart, vi ses igen. I lige måde. Hej. Hvor finder man Danmarks største legeplads? Det gør man snart i Ribe. Riberhusborgen og Stormflodsøjlen er legeredskaber i højder på hver 10 meter. Det er blot noget af det, der er med i tegningerne for det projekt, der har fået den foreløbige titel Ribe Aktivitets- og Historiepark. Jeg har en fornemmelse af, at det her det er en af de største legepladser, jeg nogensinde har været på. Er det helt på siden af? Nej, det er det faktisk ikke. Det bliver nok det, der står til at være Danmarks største legeplads. Når den er færdig, ja. Vi har ikke kørt langt ud for byen. 300 meter ligesom før industrien sådan starter, og naturen starter igen. Absolut. Og der ligger den så. Det her, det er ude ved sportshallen, og jeg mener bare, hvad er det for et projekt? Fordi jeg mener bare, en legeplads, er der noget specielt i det? Det specielle her, det er jo, det er også en aktivitetspark, og en speciel historiepark, ja, som bygger på Ribes historie, Nordens ældste by. Og alle de ting, som er i Ribe, og Ribe er kendt for. Stormflodsøjlen, Ribehus Slot, Galjebakken, Heksemuseet og forskellige ting. Vadehavscenteret og alle de der ting. Altså det har vi prøvet på at genfortælle her i parken. Hvorfor? Fordi det er den historie, man skal have. Okay. Manglede en legeplads, så skulle I bare lave den allerstørste i Danmark, eller hvad? Det, for at det også ligesom bliver hypet, og det bliver noget, folk gider at køre efter. Ja. Og det er ikke kun for Ribenser, det er gerne for hele Sydjylland, og dem, der gider at komme, og turister og ting og så. Altså, de skulle gerne have, altså. Ja. Vi bliver nødt til at være ærlige og sige også, at der var jo en initiativtager, en erhvervsmand fra byen af, der simpelthen ville have en legeplads, og det skulle han jo have. Og han vælger så at komme til os og sige, jamen, jeg har den første million, hvis det er sådan, I kan få det her til at lykkes. Ja. Og så er vi ligesom i gang jo. Når børnene leger, så kan de voksne rent faktisk tage løbesko på og løbe en tur. Det er korrekt. Så der kommer en løbebane med lys i. Ja. Prøv lige at forklare lidt om det. Ja, men det er jo, at vi har, via Lokale Anlægsfonden fået midler til at få lagt et lys ned i den her løbesti. Og så har man udvalgt to vadehavsfugle, som man så starter. Så kan man trykke på en knap, og så løber man om kap med fuglen, som så flytter sig i. Okay, sådan en sprintbane, en spurt. Ja. Men altså, vi skal jo faktisk ned og se Vadehavscenteret. Ja. Så det rammer det jo meget godt ind, det her. Det må man sige. Vi talte om vadehavsfuglene. Det har vi. Deres, vi skal da bare løbe ned og gøre om kap med dem, med de fugle. så vi vil da bare sige held og lykke med det hele. Ja, tak skal jeg have. Ja, fedt at se. Fedt at se. Ja, og vi glæder os til at se jer igen. Ja. Ja, helt sikkert. Næste gang, så vil vi løbe skolen med, Bubber. Ja. Det er en aftale. Ej, hvor bliver det fedt. Danmarks største legeplads.
plads. Lige præcis. Tillykke med det. Ja, tak skal du have. Efter en skøn tur på legepladsen, er det blevet tid til en tur ud til Vadehavet. Vadehavet er Danmarks største, fladeste og vådeste nationalpark. Det er et enestående naturområde i Danmark, som blev udnævnt til nationalpark i 2010. Men Vadehavet er ikke kun unikt i Danmark. Det har status som verdensarv. Og det skal vi høre meget mere om i Vadehavscenteret. Hej Claus. Hej, velkommen. Tak fordi vi måtte komme. Tak fordi vi måtte komme til Vadehavscenteret. Det er I altid velkommen. Og din baby? Min tredje badebær. Jamen, hvordan kan det være? Jamen, jeg har været her i 30 år, det er mig, der har skabt det sammen med bestyrelsen og idéværende. Du er hjertet her. Sammen med de gode folk, der er, ja. Hvad er det vigtigste at fortælle? Altså, hvad er den vigtigste historie herfra? Når publikum går hjem, hvad vil du så have, at de skal tænke? Jamen, så skal de sige, de er nødt til at sige to ting. De skal sige, hold kæft, hvor er der mange fugle i Vadehavet. Ja. Op til 18 millioner. Ja. Og så skal de sige, Gud, Danmarks Yellowstone. Her, hvor toprovdyrene er med til at reducere de andre dyr, så der er begyndt at komme en balance tilbage. Jeg sammenligner det, fordi man indførte ulve i Yellowstone. Og så begyndte dyrene at sprede sig, og så begyndte der at opstå mange flere leveområder, der var i balance. Og det er det, der er sket sidste vinter. Fordi hvad havde ulve med det at gøre? Ulve, de spredte krondyrene, de spredte bæverne. Altså i jagten på... Ja, før var der en kæmpestor hjort af krondyr, der stod det samme sted altid. Så kom ulvene, så kom der gang i krondyrene, og så blev de spredt over hele Yellowstone. Så man faktisk får genoprettet den naturlige habitat, det man kalder det? Ja, på den lange bane. Ja. På den lange bane. Jeg er med på, det er jo ikke noget, der sker på en formiddag. Nej. Men den proces... Den sker i Vadehavet nu. Det er det. Og hvad har I gjort? Hvad for nogle ulve har I indført? Vi har ikke gjort noget, men Skandinaviens havørne er væltet ned i Vadehavet sidste vinter. Over 100 havørne. Hvorfor? Og så, fordi der er simpelthen nu er havørnene i vækst. Nu kommer de alle steder. Alene i Danmark har vi jo fået 1300 unger med de her ørnefamilier, vi har. Fantastisk. Så det er helt fantastisk. De spiser gæs, de spiser sæl, sammen med gråsælerne, som også er øget i antal. De er kommet fra Skotland og er nu begyndt at agere i Vadehavet og har faktisk halveret den spættede sælbestand på 4 år. Det er et scenarie, som er helt fantastisk. Er det UNESCO? Det er UNESCO verdensarv og Danmarks største nationalpark. Selvfølgelig er det det. Har du altid været vild med det her? I hvert fald de sidste 30 år. Du er meget dedikeret. Ja, jeg elsker det også. Men det er dyrene, der er der, eller er det naturen i det hele taget? Eller er det, har du en forkærlighed for nogle af dyrene? Jamen, ved du bare, det der med, at der er en tidevandspuls her, hvor vi er nu, 1,70 meter, der pulserer hele tiden. Dyrene kommer ind med vandet, dyrene går ud med vandet. Det minder dig bare om, at det er bare en stærk puls. Og den går herind, og det gør den bare. Og det er fordi, du er i et med den, eller når du er her? Vi er jo ude i den. Vi laver over 1000 arrangementer om året, hvor vi... Jo, men der står du her og glor... Nej, der er vi ude på Østersbankerne. 4 kilometer ude på havbunden, 3 kilometer ude på havbunden. Det er der, du lever? Det er der, vi lever. Jeg lever også her, fordi det er et pragtfuldt hus, og det er et... altså, hvor æstetik og naturinformation går op i en højere enhed. Hvad står du med i hånden? Jeg tænkte bare, om vi lige skulle se, om der var en fisk, der ville fodre os. Jeg kan ikke garantere. Ja. Og fisk, der taler vi om en rødspætte, så jeg for lidt siden. Der er simpelthen skrubber hernede og rødspætter, der ligger ind lige her. Der ligger ind i der jo. Og det er en ordentlig bambi. Det var en ordentlig en. Nå, han er derovre. Den var genstridig. Kom så, Basse. Kunne du bare over tage din med? Den var måske for stor. Så er der kamp nu. Hvem får den? Nå, men det er da som at rødspætten har øje på. Ja, det er fuldstændig rigtigt. Og nu var der en krabber, der stod op. Og det var den, du slet ikke havde gang i? Fuldstændig. Så siger den til rødspætten, du holder dig væk, kammerat. Jeg napper den her. Nu kommer den anden. Nej, nu prøv at se. Den er større. Kan du se, om det er en han eller en hundkrabbe? Ja, det er han og begge to. Det er han og begge to. Ja, det er... Men se, nu kommer rødspætten. Ja, prøv at se, hvorfor... Og nu kommer den store basse. Det er rødspætten. Ja, det er rødspætten jo. Det var rødspætten der. Nu bliver den også, blænde sig. Den har ikke fattet, hvor de er henne nu. Og var det sjovt, Claus? Det var dejligt, I var her. Og tak, fordi I måtte komme. Jeg vil rigtig gerne tilbage igen. Gør det. Ja. Der er masser af oplevelser. Og det er jo fantastisk, at vi lige kan stå her og glo i en skærm og se noget, der i virkeligheden foregår altså 150 meter den vej. Ikke? Fuldstændig. Med en masse oplevelser i bagagen er vores maver så småt begyndt at rumle. Så nu går turen tilbage til Ribe, Hotel Dagmar.
og lad os se et charmerende hotel. Nej, så fint. Goddag, goddag. Goddag, goddag. Og velkommen til. Hej, goddag. Thomas. Hej. Hej, hej. Hej. Hvor er her bare fint. Hvad kan du bedst lide ved det? Er det gæsterne? Er det miljøet? Er det stemning? Jeg synes, det er altså, stemningen her, men også, altså, der er nye mennesker hele tiden, jeg kan snakke med, og der synes historien er lige så spændende som mig, når jeg fortæller den. Er der noget, der går igen? Er der noget uhygge? Er der noget genfærd? Er der nogen? Er hun her, Dagmar? Er der nogen lyde? Cracks? Der har været en enkelt episode med en kvinde, der mente, der var spøgelser, så der havde vi lige en klaviant ude for at jage den væk. Og vi ret flinke spøgelser, så vi ville behøve, om vi kunne få to nøgler. Jamen, ved du hvad? Det finder vi da bare til jer her. Tak. Tak. Så får I værelse 100, ikke? Nej, det skal du ikke. Du skal ikke give mig den store suite. Jo, det skal du da have. Ej, spagrummet. Spagrummet. Man kan da ikke andet end at kigge ud på Domkirken, når man vågner her på Danmarks selvstore hotel. Nej, var det godt. Den eneste og den flot. Ej, tusind tak. Jamen, velbekomme. Tak for det. Vi ses senere. Tak. Hej. Hvor er elevatoren hen? Ja, den har vi ikke lige fået bygget endnu. Nej, det er fint. Den, der ikke har besøgt Ribe, sovet i nat på Hotel Dagmar og hørt kvarterslagene fra Domkirken, kender ikke Danmark. Således skrev engang den berømte journalist og forfatter Andreas Winding. Og mange giver ham ret. Hotel Dagmar, med den 900 år gamle domkirke som genbo og med sine røde mure og det røde tegltag, betragtes som en historisk seværdighed i Danmarks ældste by. God aften, de herrer. Hej. God aften. Lige lidt bobler til at starte på her. Så gør det ikke et øjetør. Og hjertelig velkommen til Danmarks ældste hotel i Danmarks ældste by. Vi er bygget i 1581, så det er jo en gammel dame, I er inde på. Og det er jo Dagmar. Det er jo dronning Dagmar, kong Valdemars unge brud. Som har været her og indviet hotellet i sin tid. Eller? Det må vi da håbe på, ja. Et lille glas bobler til at starte med her fra et af de bedste Barolo-huse nede i Barolo. Og det er lavet på det, der hedder metode Classico, så det er lavet ligesom champagne, men må selvfølgelig ikke kalde champagne, det champagne, der er. Og der kommer lidt snacks og en delens masse retter. Der kommer også lidt vin til jer, så jeg håber selvfølgelig, I er klar på en oplevelse her på Danmarks ældste hotel. Så, de her. Så er der sådan lidt delesnacks. Det er jo blevet så populært. Velbekomme. Hold op. Tak. Hvor skal man starter man her? Altså, jeg vil lige starte med den lune herovre. Jeg starter med den lune, og så kan vi have den. Ja. Så vi tager den ud til anden måde. Lige præcis. En lille kaviar her. Jeg elsker den. Hvad er nu, Thomas? Hvad sker der her? God aften. Og velkommen. Jamen, tusind tak. Det er jo vægteren. Hvor vægter? Klokken er slagen 8. Når mørket lyset binder, og dagen tager af, den tid os da påminder om dødens mørke grav. Lys for os, Jesus sød, på værdighed mod gravens bred, og giv en særlig død. Det er jo da en fremragende sanger. Giv klokke. Det kan man vel godt gøre. Hvad siger du? Jeg kan vel godt klappe. Det ved jeg jo ikke, om du kan. Altså, i Ribe har der været vægter siden 1290. Og så blev det jo lukket ned i 1902. Hvorfor blev det lukket? For der kom strømmen, eller hvad? Nej, det var fordi, at alle de andre byer rundt omkring, de havde jo, var jo begyndt at få det, der hedder politi og politistationer og kommunalpoliti. Så i stedet for, vi havde jo, hvad hedder det, politimyndighed. Jeg har jo politiskiltet på. Det er politiskilt? Ja, det er fra Christian den anden. Han har udnævnt os til politi, og så vi måtte, hvad hedder det, sørge for, at der var ro og orden her i Ribe. Og passe på borgerne, mens de lå og sov? Ja, nej, ikke mens de lå og sov. Især dem, der gik på gaderne. Ja, den er der jo. Jamen, det er jo fordi, hvis du laver et eller andet, du ikke må, så får du den hugget af. Sådan må det være. Ja. Og første gang du stjæler, så ryger hånden. Sådan. Anden gang ryger den anden. Så har man sgu på den. Ja, så har man på den. Så stjæler man ikke. Men mindre man stjæler med arm og ben. Ja, præcis. Og vil du tiden vide, husbånd, pige eller dreng, så er det nu på tide, at I skal hjem i seng. Må Herren stå dig bi. Vær klog og snil, vogt lys og ild, hvor klok er slået ti.
Sådan. Tak for jer. Tusind tak. Tusind tak til hoteldirektør Allan og hele det fantastiske hold, der har sørget for mad og vine i verdensklasse. Godnat og sov godt.